Victor, Peter, de fleste har styr på topscorerliste. Der er også mange, der har styr på assists. Men hvad med alt det andet? Hvad med alle de andre statistikker? Har folk styr på det? Inde på Superliga.dk, der kan man finde en masse statistikker. Og nu skal vi se, om I har styr på det. Herop til grundspillets sidste kamp mod Hobro. Runde 1, og I kan begge to svare. Og jeg tror, du får lov til at svare først, Victor, men I svarer begge to. Hvem fra vores trup har haft den højeste topfart i løbet af sæsonen? Det er enten Peter eller Robert. Jeg tror, det er et trick-spørgsmål. Jeg tror, det er Varbro. Nå? Jeg synes, jeg har hørt noget om det. Umiddelbart bliver jeg sagt, det var dig. Og så er der også det, Robert har også lange stænger, når han først bliver sat i gang ude på kanten. I løber lidt om kamp med hinanden en gang imellem, når I ikke kan finde ud af, hvem der skal overlappe hinanden. Ja, det er rigtigt. Det er mig, der får lov til at svare først. Jeg siger Peter. For Peter er den hurtigste. Jeg siger Varbro. 1-0 til dig, Men han Peter. Vidste det i forvejen. Han havde ja, det, jeg vidste det jo. Jamen, det kan jeg jo ikke gøre noget ved. 1-0 til Peter. Det er jo viden. 34,53 km i timen. Det er en fejl. Man kan diskutere, om det er, om det er rigtig statistik. Det er en fejl. Det må være en fejl. Men der er ikke nogen, der løber så hurtigt. Nej. Der er engang blevet målt en topfart nede på Amsterdam Arena til 41 km i timen. Det var også en fejl. Fedt. Runde 2. Du svarer du først, Peter. Hvilken af vores spillere har lavet flest taklinger gennem sæsonen? Det må være sikker. Det kan ikke være andre. Det siger jeg også. Det skal også sikkert. Carlos Seca. Det er også rigtigt. Så står det 2-1 til Peter efter anden runde. I kan lige hurtigt byde ind på, hvor mange han har lavet. Hvor mange kampe er vi på nu? Jeg har spillet 14, så hvad hedder det? Eller hvad hedder det? Har vi spillet i alt? 25. Han har nok lavet 193 taklinger. Det var et hold op et præcist bud. Altså hvis han per kamp laver sådan lidt, måske højt sat, 10 taklinger. Ja, det er for højt. Det er alt for højt. Er det? Ja. Jeg tror, han lavede, jeg tror, han lavede 130 taklinger. Han har lavet 62. Så vinder jeg jo. Det er også et bonusspørgsmål, så det var også meget sjovt. Jeg brugte så meget tid på det. Okay. Runde 3. Hvilken af vores spillere har løbet længst gennem sæsonen? Ej, den er nem. Den er nem. Du svarer først, jo. Er det seriøst, at det er nemt? Ja, det er nemt. Det er pivnemt. Falk. Ja. Falk. Og hvis han ikke har det, så er det fordi, at han har været ude i nogle kampe. Ja. Han løber generelt mest. Så hvad svarer du, Victor? Ej, jeg svarer Rasmus Falk. Og hvad svarer du, Peter? Ja, det gør jeg også. Du løber også langt, gør det, men det er sådan her. Rasmus Falk. Så det endelige svar er Rasmus Falk. Det er forkert. Fordi den, der har løbet længst, det er dig, Peter. Ja, okay. Jamen, det er fordi, jeg har spillet flest kampe, så. Jamen, jeg nævner det, jeg nævner det for dig. Jeg siger, er det dig? Kunne det godt være dig? Så siger du nej. Så kommer vi til den sidste afgørende runde, hvor den, der kommer tættest, får 2 point. Du fører 2-1. Ja, ja. Og sidste runde, den går på, hvor mange meter har Peter Ankersen løbet sammenlagt. Og I skal bruge de tavler, der ligger ved jeres fødder. Og den, der kommer tættest på, får 2 point. Og det kan I så godt regne ud, at det kommer til at give sejren. Ja. Har du spillet sammen de gange? Ja. Men er det kun i Superligaen, ikke? Det er Superligaen. Ja, Superliga.dk. Jeg har jo også spillet Europa League. Det er der ikke så mange andre danske hold, der har. Skal vi tage Europa League med? Ja. Eller fordi det er kun os, der har spillet det, eller er det kun Superligaen? Er det kun Superligaen? Lige her er det kun Superligaen. Okay. Jamen, jeg har allerede regnet det ud. Ja, jeg skal lige... Det var ikke svært. 270. Ja, så må I godt vinde jeres tavler. 275. Ja. 270 km. Hvis Peter han i gennemsnit løber 12 km i en kamp, det gør jeg ikke. Det er det han har sat det op til. 10,5. Men så er der nogen, hvor det måske lige er
12,5, og så er der nogen, hvor det er... Jeg vil godt ændre mit bud. Jeg vil godt ændre mit bud lidt. Så ændrer jeg også mit bud. 255 km. Det er faktisk lidt ikke dumt, det der. Er det det er jeres endelige bud? Ja. Jeg har lige en rettelse. 0,1. Lige for at hæve... Du skulle nok ikke have ændret dit bud, Victor. Nej, men det gjorde jeg jo. Men det gjorde du. Peter har løbet 273.883 meter, det vil sige knap 274 km. Og du... Ja. Som jeg havde skrevet. 245. Ja, du ændrede det. Jeg var meget stressig, både da jeg startede, jeg sagde det med det samme, og så gør Peter mig, hvad hedder det, utryg ved at sige, jeg løber 10,5. Så Peter, giver du Victor? Jeg laver fejlen. Du giver Victor point. Ja, Victor, han får Så du får 2 point, og vinder den med quizzen 3-2. Yes. Tillykke. Yes, man. Godt, Peter, giv mig det sidste point. Skal jeg skrive tillykke til dig? Ja, gør det, og så skriver jeg lige også lidt nedenunder, som vi kan bruge til noget.